og velkommen til min roomtour. Her har vi så mit dejlige værelse. Grunden til, at jeg filmer den her video, er fordi, at jeg snart flytter hjemmefra. Og jeg har sådan arbejdet på at få lavet mit værelse i over et år. I kan fx se min roommate over her, hvis I vil se sådan processen. Og så tænker jeg, nu vil jeg lige lave sådan en endelig roomtour af mit værelse, som jeg endelig er blevet færdig med. Og så er det bare under et måned til at flytte hjemmefra. Det er så typisk, at man sådan har brugt så lang tid på at lave det færdigt. Og nu er det sådan perfekt, eller sådan i hvert fald som jeg vil have det. Og så flytter jeg. Men I skal lige have lov til at se det. Jeg er i hvert fald mega glad for, hvordan det ser ud. Vi kan bare starte fra en ende af. Her har jeg som alt mit tøj, og jeg kan godt lide at have det fremme, fordi jeg er mega glad for alt mit tøj, og jeg går sådan lidt op i at have noget pænt tøj på, og så bliver jeg så glad, når jeg ser, hvor mange flotte farver jeg har. Og så er der heller ikke plads til alt mit tøj i mit skab. Og jeg har også sådan noget der med, at man sådan, jeg hader, når tøj ikke er strøget, så jeg stryger alt mit tøj, så jeg vil ikke sådan have det ligget og foldet. Det skal være sådan på en knærække, så det ikke bliver krøllet, inden jeg tager det på. Så derfor er det bare rart at have nogle ekstra stativer. Og de her stativer, de er fra Rag Buddy. De er mega fede, dem er der rigtig mange, der har. Det er sådan nogle rør, så lidt industrielt. Ja, og så har jeg bare de her bøjler. Dem har jeg bare købt fra et eller andet hjemmeside. Det kostede 100 kroner for 50 af dem. Jeg har købt to gange. Jeg har over 100 bøjler. Det er bare sådan nogle basic vaskeribøjler. Jeg synes, jeg bare er pænt. Der har jeg så bare min overdel, og jeg er lidt forskelligt. Der har næsten alt mit tøj hængende fremme her. Og så her har jeg så tre indbyggede skabe. Og jeg ved ikke, om I skal se, hvad der er i skabene. Det er bare sådan resten af mit tøj, mit sportstøj, mit nattøj. Ja, hvad man ellers har af ting. Nogle bøger og sådan noget. Vi kan godt lige åbne, hvis I gerne vil se. Nu har jeg lige ryddet op, men der er altså blevet lidt rodet igen. Men I kan se, der er sådan alle mine ting faktisk er inde i de her skabe, som er lidt rodet. Men ja, det er fint nok. Jeg skal alligevel snart flytte, så der er ingen grund til at rydde op i dem. Her har vi så mit elskede elklaver, som jeg er mega glad. Det er fra Yamaha. Det er lidt gammelt. Jeg kan ikke huske, at jeg købte det for et par år siden. Men det er i hvert fald nice. Der kan jeg godt lide at sidde og spille klaver. Her har jeg så nogle sådan sange og sådan noget, jeg har skrevet. Alt sådan musikrelateret, hvor jeg har sådan noget og akkorder og sådan noget til sangen. Og så har jeg en meget død kaktus, som jeg nok burde skifte ud. Jeg tror ikke, jeg kan redde den. Jeg ved ikke, om jeg har overvandet eller undervandet den. Planter er sygt pæne, men jeg er virkelig dårlig til at få dem vandet. Så de dør, desværre. Jeg ved ikke noget om planter. Det kan måske finde, at den stod i solen. I don't know. Ej, det er en kaktus. Ja, whatever. Og den er bare sådan en krukke. Alle mine krukker, de er fra Silvan. Det er bare sådan nogle basic lærkrukker. Det synes jeg bare er meget pænt. Det er sådan basic. Og så har jeg det her meget flotte tæppe, som jeg er så glad for. Det er, jeg har brugt så lang tid på at lave. Jeg har lavet en video, hvor I kan se, hvordan det er lavet. Så gå ind og tjek det ud, hvis I også kunne tænke jer. Jeg er sygt glad for resultatet. Men jeg synes, det blå, det passer virkelig godt sammen med sådan den gule stol her. Og så bare det ser fedt ud. Det er sådan helt specielt og en lidt sjov form og sådan noget. Ja, jeg er virkelig glad for resultatet. Stolen, jeg kan simpelthen ikke huske mærket. Det er sådan en kopistol. Det ved jeg ikke, om det er lidt pinligt at sige. Fra en mærke, der hedder Tolix. Jeg ved ikke, om man kan købe den mere. Den var stadig ret dyr, selvom at det var en kopi. Men jeg måtte bare eje den, fordi jeg synes bare, at det var mega pænt med sådan en gul skammel. Men Tolix har nogen, som ligner, hvis man er interesseret i det her. Som altid, hvis man vil vide, hvor noget er fra, eller kunne tænke sig et link, så skriver man bare. Så giver jeg selvfølgelig et link. Yes, det tror jeg var det. Så her har jeg denne flotte kaktus fra IKEA. Jeg har virkelig lang tid ønsket mig sådan en kaktus, og så var jeg i IKEA en dag, og så fandt jeg den. Jeg er lidt dyre, sådan nogle kaktuser, men den her den var ok. Og så har jeg endnu en lærkrukke, og jeg synes bare, den er mega flot. Den skal jeg så meget med, når jeg flytter. Og næste område af mit værelse her, der har jeg det her bord, som jeg selv har lavet. Det er nok det spørgsmål, jeg får oftest, det er, hvor det her bord er fra. Og det er altså hjemmelavet. Man kan også godt se det hjemmelavet, hvis man kommer lidt tættere på. Det er meget rustikt, for at sige det pænt ud. Men det har seriøst kostet mig blod, sved og tårer. Og rigtig mange tårer, det kan far også skrive under på. Det var meget svært at lave. Det var sådan over mine evner. Hvis man gerne vil købe et, så kan man købe et, der ligner fra Icon Copenhagen eller Icon København. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det er virkelig dyrt. Så man kan prøve at kaste ud det. Den gang jeg lavede det, der var ikke nogen tutorials, hverken på dansk eller engelsk. Det var virkelig sådan, der var en blogindlæg, jeg kunne finde. Og så prøvede jeg bare selv. Men jeg tror, man kan finde masser af videoer og sådan noget i dag, om hvordan man laver sådan et musik i et bord, fordi det er blevet ret ind. Men det kan desværre ikke tage med, fordi det er ved at bryde sammen. Altså, det var virkelig sådan, jeg var næsten færdig. Og så var det ene ben ved at knække af, og faren var sådan, at det var ærgerligt. Og så jeg var sådan, nej, vi bliver nødt til at få det båret ind. Og vi fik det båret ind. Det er meget ustabilt, men det har holdt siden da. Og jeg er virkelig glad for det, selvom det ikke er sådan så pænt tæt på. Og det er sådan lidt ved at falde fra hinanden, så jeg er mega glad for det. Og sådan langt fra, synes jeg, det er ret stilet. Jeg ved ikke, om jeg bliver lavet i de her farver i dag, men jeg synes stadig, det er nice, selvom det er meget vidt. Så har jeg på mit skrivebord nogle små kaktusser. De her krukker, det er bare sådan noget, jeg har fundet i genbrug, og så tror jeg bare, kaktusserne er fra IKEA. Og så har jeg de her virkelig flotte lysestager fra Pols Potten, hedder mærket, som jeg har fået i gave begge to. Ja, jeg synes seriøst, det er noget af det flotteste. Men jeg elsker guld, og ja, jeg synes virkelig, det er fede. Så har jeg min computer liggende. Så har jeg den her stol, som jeg selv har malet. Igen, den er det ikke malet så godt, det er lidt ved at ryge af. Ja, det har også taget mig en del tid. Jeg vil sygt gerne have sådan en sur stol, hvis I
kender dem. Men de er ret dyre, det er sådan nogle mærkebare stole. Så fandt jeg dem her, som også er sådan OK kvalitet og lidt har samme design. Dem fandt jeg på DBA, 4 styks, så dem købte jeg. Dem havde jeg også tænkt mig at tage med, når jeg flytter, men jeg får bare en lille værelse, så jeg kan ikke have 4 stole med. Så jeg synes bare, det var flot med den her røde farve, som også passer til min plakat. Og jeg synes jo faktisk, stolen er OK pæn, og den er også meget sådan behagelig at sidde i. Så har jeg her endnu en plante, sikkert også bare fra IKEA og en eller anden. Den tror jeg også er fra IKEA. Den her potte, igen guld. I love it. Og så har jeg den her, som er fra Sara, lad mig sige det. Men jeg købte den i Nice for mange år siden. Den kan man nok ikke få mere. Og så har jeg bare sådan en gammel syltetøjskrukke med lidt blyant og tusse i. Det er bare meget praktisk. Og så har jeg de her to virkelig flotte plakater. De er fra Etsy. Jeg bestilte dem fra Kina. Det var lidt risky business, men jeg fik dem, og de er så flotte, og det er god kvalitet, og jeg er sådan sygt glad for looket, og jeg elsker, hvordan BH'en der matcher til stolen og sådan noget. Jeg er virkelig glad for dem. Jeg synes virkelig, det er blevet pænt, det her område. Så ærgerligt, at jeg snart flytter, ikke sådan. Ja. Så her der har jeg bare sådan en ukulele hænger, jeg ved gave en af mine venner, og så har jeg min ukulele. Den bliver ikke brugt så meget, fordi jeg er ret dårlig, så det lyder ikke sådan vildt godt, når jeg spiller ukulele. Men, så det er en lidt pynt, men jeg bruger den også nogle gange. Det er bare sådan hyggeligt, at man kan se, at jeg godt kan lide at spille musik og sådan noget. Her har jeg så en Buddha. Jeg har fået min veninde Jazz, fordi jeg ved ikke, jeg ville bare altid gerne have en Buddha. Jeg synes, det er meget pænt, og så sådan, jeg tror sådan ret meget på karma, så jeg synes, det er bare fedt at have sådan en Buddha, der giver mig god karma, siger jeg. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Den er i hvert fald meget cute og pynter i min vindueskarm. Og så har jeg igen to kaktusser. Jeg har allerede med kaktusser. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg synes, at kaktusser er pæne, eller fordi jeg ikke kan finde ud af at vande planter. Og det er bare praktisk at have kaktusser. Måske begge ting. Og igen nogle krukker, jeg bare har købt i genbrug. Og så bare en meget gammel lys. Jeg bruger det aldrig. Det er sådan ret klamt ned i. Og så den anden side af vindueskarmen, der har jeg bare, det ser lidt rodet ud. Jeg burde måske også lige rode op mine smykker, men der har jeg bare sådan mine smykker liggende i sådan en muslinge ting. Og så har jeg bare tre. Jeg ved faktisk ikke, det hvorfor jeg ikke har smidt dem ud. Det ser måske lidt pænt ud, synes jeg, med sådan en pastelfarve smykke æsker. I don't know. Det er jo ikke så gennemtænkt, alle mine nips ting. Det er bare sådan der-agtigt. Og så har jeg den her flotte plante, som faktisk har overlevet. Jeg tror, jeg fik det i min 18 års. Så det er ret proud. Men det er sådan en, man, når den begynder at visne, det er for eksempel nu, så kan man bare putte vand i, og så lever den op. Så den har faktisk, okay, ja. Den har overlevet siden da. Det er meget stolt af. Jeg synes faktisk også, det er en meget pæn plante. Især når den ikke er visne. Her har jeg så min elskede seng, som den er meget blød, og jeg kan virkelig godt lide virkelig bløde senge. Det er nok lidt for blød til de fleste smag, men jeg elsker den, og den er stor, så der er plads. Jeg tror faktisk, vi har sovet op til 4 i den her seng, når jeg har holdt fest. Så skal man godt nok ligge på den her led. Men ja, den kommer jeg også til at savne, når jeg flytter, fordi det er et meget småt værelse, så der er ikke plads til sådan en stor seng. Og så har jeg det her sengetæppe, som er fra Hay. Jeg elsker Hay. Jeg har virkelig mange, eller jeg har ikke så mange ting, som jeg ville ønske, jeg havde fra Hay, men jeg kan bare virkelig godt lide Hay. Og det er bare sådan en flot blå farve. Og så har jeg to pudebetræk. Det er sådan nogle store puder, jeg bruger ret meget, så når jeg sådan bare ligger eller sidder op eller whatever i min seng. Og de er også fra Hay, begge pudebetræk. Ja, jeg synes bare, det ser pænt ud. Jeg ved ikke. Jeg kan bare godt lide, at man blander en masse farver og sådan noget. Og så har jeg her min elskede plakatvæg, som vi også kan se, hvordan jeg har lavet. Hvis I er blevet inspireret, også kunne tænke jer at lave noget lignende. Nogle af dem har jeg fundet på nettet, nogle har jeg lavet selv. Jeg elsker alle farverne. Så det er mega nice. Og så væggen her og også hele vejen rundt, som I også kunne se før, har jeg malet beige, fordi jeg føler, at beige det passer bare til alle farver. Så det var meget fedt med sådan farverige plakater og så sådan lidt mere neutral baggrund. Ja, det er jeg i hvert fald virkelig glad for. Jeg synes også, det er virkelig pænt. Og også lidt ked af, at jeg skal flytte fra. Så videre. Her har jeg så mit sengebord, som jeg også er ret glad for. Det er lidt slidt. Jeg købte af en pige på et loppemarked. Jeg elsker den her pink farve. Jeg ville ønske, at jeg havde nogle flere ting i den her pink. Jeg synes, det er virkelig, det er en fed farve. Og jeg synes virkelig, det er sådan fedt, fordi det er sådan, jeg ved ikke, formerne og sådan, det. Ja, jeg synes det er virkelig lidt flot sengebord. Lidt slidt, men det gør ikke noget. Mange af mine ting er lidt slidt og lidt rustik i det, fordi jeg har lavet det selv og sådan noget. Jeg er ikke lige den bedste håndværker. Og så har jeg den her lille lampe. Det ligner sådan en mushroom lampe, og den er bare fra IKEA også. Og så endnu et lille lys, ja, som jeg heller ikke rigtig bruger. Og så har jeg en plante, som heller ikke har det alt for godt. I endnu en guldkrukke, som også bare er fra genbrug. Og så her forneden har jeg nogle forskellige bøger liggende. Jeg læser ikke desværre ikke så meget, som jeg gerne vil, men hvis jeg læser noget, så er det sådan digte, så meget kort og nemt. Så jeg har nogle digtbøger og en kogebog, som jeg bare synes er pænt liggende. Bare for at have et eller andet, der er pænt. Og så har jeg her et spejl, som er ret smalt, som jeg også tror er fra IKEA. Det er fint nok. Jeg kunne måske godt tænke mig at male rammen, så det ikke er sort. Jeg har mange sorte firkanter herinde. Men det er fint nok. Det er altid godt at have et spejl, så jeg kan se mig selv, når jeg tager tøj på. Og så endnu en plante, som jeg stjal ude på vores badeværelse af, fordi jeg var lidt træt den, jeg havde. Så byttede jeg lige om. Den her synes jeg var lidt pænere. Og endnu en krukke fra Silvan. Og det var egentlig hele mit værelse. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se med. Som sagt, så skriver I bare, hvis I vil vide, hvor noget er fra, hvis jeg skal sende et link eller et eller andet. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Hvis I kunne lide videoen, må I gerne give et like, og så må I også gerne subscribe. Hvis I vil se lidt mere boligcontent, så må I gerne følge mig på Instagram og TikTok, hvis I har lyst. Og ellers så ses vi næste uge i min næste video. Hej!